I må gerne hjælpe hende op, folkens. Hun skal have en masse rum med i bagagen. Vi vil have den højere op. Højere! Og op, hun klatrer. Fra en højde på 25 meter stiger hun fart med 90 km/t. Hvis hun rammer vandoverfladen forkert, er det lige så hårdt som beton. Det kræver en utrolig perfektion og en utrolig vigtig timing for at kunne lade det ud til gøre. Poolen er kun 2,5 meter dyb. Det vil sige, at hun skal stoppe. Kan vi alle sammen hjælpe hende i gang? En baglænder og lige på fødderne. Fuldstændig fantastisk udført. Giv hende en kæmpe hånd. Giv dem alle sammen en kæmpe hånd og lav en masse larm for Sokol Team. Og vi har Louisa fra Ukraine. Vi har Brandon fra USA. Vi har Chris fra Polen. Og vi har Nuno fra Portugal. Og ikke mindst, vi har Lisa fra England.